Så kan vi så ganske kort sige, at det er jo en værdig måde. De to kører, Jan Mortensen og Bent Mogensen, de slutter sæsonen og den aktive karriere af på med at blive danske mestre. Der er et stort tillykke fra alle os, der er til stede, til de to kører. I kan få lejlighed til at pifte og hude og råbe og... Det er rigtig godt. De er det var som sagt Carl Aage Jensen i Mitsubishi i gruppe N, så møder Jan Mortensen i Ford i gruppe A. Og inderspor, det er som sagt den lille bane, der skal køres på, og når kører så kommer herned, så skifter de bane, og det er naturligvis Carl Aage, som kommer først, hvilket siger sig selv, fordi han har kørt en lille bane, mens Jan er ude på en kører. Men det er at vi nogenlunde samtidig skulle komme herned. Og så kan vi jo som sagt visuelt alle sammen selv se, hvem der vil. Det bliver spændende, vi kan alle sammen kigge op mod vægten deroppe, og når vi ser vi Jan Mortensen komme rundt, så skulle vi også gerne have Carl Aage ud, men det gør det ikke, der har vi Jan Mortensen rundt. Jan Mortensen over som suveræn vinder af sin heat. Carl Aage venter vi stadigvæk på. Og så har vi Carl Aage mål som en sikker nummer 2. Men som sagt, han er ikke slået helt ud endnu. Der er stadig mulighed for, at han kan komme med. Og der var det grønne lys. Peter Ræk kommer selvfølgelig naturligvis bedst fra start på grund af sit fjulstræk. Men Volvo er ret med, at vi har den dårlige plads. Så har vi Jan Nørgaard forbi, og nu skal Jan Nørgaard på den lille bane. Det er spændende at se, om de kommer ned nogenlunde samtidig. Måske lidt tættere på, end de gjorde før. Det lader jeg ikke til. Det har vi allerede Peter René. Peter René går i mål. Vinder af sit første heat. Så kan jeg næsten garantere, at Jan Nørgaard kommer i mål som en lige så sikker toer. Og så bliver det spændende at høre tiden, fordi tiden er afgørende. Ikke så meget for vinderne, men specielt for nummer 2. Tidligere Danmarksmester, flere gange i gruppe N i sin Mazda mod Per Hov i sin Lotus Talbot 424. Og så kom der grønt lys, og her igen kan vi tydeligt se, at fjulstrækket betyder, at cylinderen skal i gang, når der er bundet. Så har vi Per Hov forbi, han har været ude på en lille bane, og nu skal han ud på den lange. Og her har vi så Sten Andersen i mål, også vinder af sit heat, og her var der mere spænding på, og her kom Per Hov. Som sagt, Sten Andersen er også videre som vinder af sin heat, og så bliver det spændende at få Per Hov tid til sammenligning. Til sammenligning kan vi sige, at Sten Andersen han har brugt 1 minut og 27 sekunder.
og Per Hov kører på, hvor Karl Ove er helt nede på 1,40. Og inden vi skal i gang med sidste heat i denne store klasse, så skal jeg bede kørende fra start nummer 11 på rigtig god Formel 1-manér. Speede stop, og der kommer det gule. Og så er der rødt lys, og vi er afsted. Og Holger Helle får en glimrende start, men han er som sagt også. Der er lidt sjovt her, vi må se, hvordan det går, når vi kommer rundt. Intet er givet på forhånd, selvom man måske nok vil betegne Holger Helle som, måske ikke outsider, men chanceløs mod Henrik Lundgaard. Men som sagt, det har jo vist sig før, at uheld er man ikke helt herre over, så det bliver spændende at se. I hvert fald er det jo Holger Helle, der kommer frem rundt, men han har også kun købt en korte bane. Så venter vi på Henrik Lundgaard, som er ude på en lidt længere tur til at starte med. Og Holger Helle, han skal altså ned og køre på en tid under. Det behøver han selvfølgelig ikke, fordi han kan bare nøjes med at vinde, så er han også videre. Men det bliver jo spændende at se, for nu har vi Lundgaard rundt her, og Lundgaard skifter bane, og nu kører Lundgaard ud på sin nordetur. Det er det første heat i klassen. Op til 2.000 kubik. Start nummer 12 er René Christiansen. Mod nummer 19 for Sverige, det er Michael Eriksson i operationen. Og René han kører i folkevogn 12. 16 V, gruppe N. Og svenskeren han kører i en Ascona, gruppe H, formoder jeg. Så har vi René Christiansen rundt, og han huskede også lige at skifte bane. Nu skal han ud på sin store tur. Og her har vi så svenskeren, det er som sagt Michael Eriksson, start nummer 19. Han er på vej rundt på sin nye tur, og det skal blive spændende at se, når vi her har en svensker mod en dansker. Og jeg kan sige, der hæppes heroverfra på Danmark. Og det bliver spændende at se, hvem kommer først herned. Det ser ud til at blive svenskeren, og svenskeren holder i mål. Svenskeren kommer i mål, og vi skal også have tid bagefter, hvor René Christiansen er gået i mål her. Altså, det er første heat for klassen 1600 til 2000 kubik, vundet af start nummer 19, svenskeren Michael Eriksson i sin gule Opel Ascona. Og jeg får her nogle tider. Michael Eriksson har kørt på 1.29.89. Og René Christiansen kører på 1.34.28. Og det er altså en bil mod en gruppe AB. Og så har vi Henning her forbi sin Golf 16 V. Du skal ud på den lille omgang. Og så har vi, det var rimelig tæt.
det var virkelig spændende her. Det var faktisk synd for Henning Christoffersen, for det så ud til, at vi kunne få en meget, meget tæt og spændende dyst. Det var da rart for Henning, at der lige var et hul derovre, vi kunne smutte igennem. Men det er måske ikke så heldigt. Men der skete gudskelov ikke noget. Men vinderne blev så af Rudi Kadetten foran Henning, og det bliver så spændende at se, om han har kørt stærkt nok til at få en tid op blandt de to hurtigste af dem, der skal være nummer 2. Men vi må indrømme, at han satte nok lidt tid til det. Bilerne. Godt ud. Det er jo også for publikum, vi kører det her. Det er jo bare nogle vinkel, der har fundet ud af. Vi kører det her derovre. Her er nummer 24, Kim Jørgensen, på sin korte tur. Så venter vi som sagt kun på, at Kim Jørgensen og Petersen kommer rundt. Her, rimelig stærkt anden gang, nummer 24, Kim Jørgensen vinder foran nummer 17, Rudi Petersen. Vi ser, vi har Jens Christian Jensen i starten nummer 14 med støt, nu nummer 21. Her har vi så Jens Christian rundt i station 405 i Gruppe A. Det bliver jo helt spændende at se, når Henning kommer forbi hernede i svingene. Så det synes jeg er ret pænt fra i går aften, så har jeg kørt rally i en lille forstrækker til at sætte sig over i en kæmpe stor bagstrækker. Så det bliver spændende at se, hvordan han kører. Ja, det går der næsten. Og det virker som om det går lidt hurtigere end fjatten. Virkelig tæt. Jeg synes, det var flot kørt af Henning Madsen. At være så tæt på en erfaren gave kører i en Gruppe A-bil. Men som sagt, Jens Christian Jensen vinder foran Henning Madsen. Og en ældre. Og så blev lyset godt. I Prag. I stedet på lille bane. Og Spencer på lille bane. Det skal blive dejligt at se Spencer. Her forskellige over vores bakketop. Som sagt, i Prag hurtigst rundt på den lille tur. Det har vi så i Prag, skal han huske at skifte side, og det gjorde han også. Og så får jeg vide endnu en gang, at klassen 0-1300 gerne må komme frem nu. Vi står faktisk og venter på dem nu, så de må meget gerne skynde sig frem, mens vi her får svenskerne med start nummer 11 i Anne over linjen på sin korte tur.
vinder med ganske få meter for start nummer 11 for Sverige i Ole Skole. Det var Janne. Og Janne, det er en mand. Vinder som sagt i Krav i tiden 1:26.89. Janne Jensen klar. Det var ganske få meter her i starten. Så vi springer lidt i det for at simpelthen få afviklet det her, og det synes jeg er helt okay. Men altså Jørgen Pilgaard på banen mod Claus Niemann i 2 Peugeot 106 rallys med gruppe 1 og gruppe A. Og så skal jeg stadig efterlyse start nummer 16, nummer 18 og nummer 20. 16, 18 og 20. Det er dem, vi mangler i den store klasse. Vi vil gerne bede om at komme frem eller meddele, om I ikke ønsker at deltage alligevel. Så har vi Claus Niemann. Han har været ude på den store tur nu i gruppe N-division. Han kører nu ind på den lille omgang. Så har vi Pilgaard. Han er ude på den store tur, og Pilgaard går i mål som sikker vinder af det første heat i 0-1300 kubikklassen. Men der kæmpes som sagt stadig om to, og her kommer Claus Niemann lidt sidelandsrum. Det ser godt ud, og han redder, og så venter vi på tiderne, også på den lille klasse.